Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Godmorgen, chef. Godmorgen, Chris. Jeg ringer bare lige for at fortælle, at jeg kan desværre ikke komme på arbejde i dag. Hvorfor ikke, Chris? Jamen chef, fordi at i morges, da jeg står op, ikke chef? Ja, Chris. Der var min dør væk, så jeg kunne ikke gå ud af den. Ja, chef. Så var min dør væk, og så kunne jeg jo ikke komme ud, chef. Så det kan du godt se, ikke, chef? Så det er jo ikke så godt. Hvorfor kan du ikke komme ud, Chris? Jamen chef, døren er jo væk. Du skal jo ikke ud gennem døren. Jamen, Er hullet der stadigvæk, Chris? jamen chef, der er også noget andet. Ja, Chris. Jamen da jeg så kiggede ud af vinduet, ikke, chef? Ja, Chris. Hvad så du igennem vinduet? Jamen chef, da jeg så ud af vinduet, ikke, der kunne jeg ikke, der var mørkt, chef. Gadelygterne, de var væk. Så jeg kan ikke finde hen til arbejdet, jo. Der var helt mørkt, chef. Har du ikke en lommelygt, Chris? Jamen chef, der er også noget andet. Ja, Chris. Jeg har det heller ikke så godt. Chris, du er på jobbet om 10 minutter, ellers er du fyret. Så er jeg lige der om 10 minutter, chef. Farvel. Chris og Chokoladefabrikken.